snart skal lære at reparere sit eget tøj, når turen går til en kormag. I sluttede sidste gang med, at I sad og hvilede jer på ja, kronen vi efter... Ikke, sad, vi sad slap, og hvilede, ikke? Vi sad såret. Vi, altså, I sad... Jeg har ikke såret. I har siddet... Jeg sidder og fået et par øl. Jeg kan godt sige, at I har fået en short rest. Okay. Det betyder noget. Det er det, ved jeg. I'll take it. Men, yeah. Men nu kan jeg ikke huske, hvordan det er, fordi kan man bruge hit dice på at fjerne conditions på sin short rest? Ja, nej, du kan ikke fjerne de der, du kan ikke fjerne de der critical wounds på short rest eller long rest. Bare kun én. Max, du skal bare... Ja. Jamen, jeg har kun én. Ja. Men det er en ret hæftig. Den giver mig minus 2 på min dex, og det er på min karisma, det er lidt surt, fordi det er der min... Så fjerner jeg også min. Og det var klart en mening. Det var det, det med, så man kan godt sætte sig ned og så klare en af delene, men man kan ikke gøre det. Men ellers så har I siddet der og slappet lidt af, fået en øl lige kommet i oven på kampen, og så kommer Taylor væltende ind ad døren, blodig, bløder voldsomt fra ansigtet. Bløder voldsomt fra ansigtet. Og I ser faktisk, at han ligner, hans ører er skåret af. Altså han fuldstændig bløder der. Og han vælter. Flynn! Hvad er sket? Hvad er der sket, Taylor? Du ser drabelig ud. Er du okay? Det var ham der. Hvad har de gjort? Det var Myantha. Hun af en eller anden grund vidste hun, jeg havde snakket med dig. Oh. Jeg tror, det var Vanya. Jamen, det var det. Vi så hende komme ud fra hendes kontor. Ja. Ej, det er jeg virkelig ked af. Jeg prøvede at lade være med at sige noget, men... Jeg blev nødt til at fortælle hende, at du arbejdede imod hende. Nå, ja. Jamen, det er jo også... Jeg ved ikke, hvad det er. Hun blev også blevet ved at spørge om noget med nogle fugle, men jeg vidste ikke, hvad jeg ved ikke, hvad det var for noget, men hun var meget... Det havde mærket noget. Meget interesseret, ja. Og han sådan, sætter sig ned i en stol, og han bløder ret kraftigt, ikke? Jeg prøver sådan at tørre. Jeg har ikke mere healing. Kan jeg lave noget medicine eller noget på ham, for at få til at stoppe med at bløde? Du kan prøve at lave et medicine-check, for ligesom at se, om du kunne finde et eller andet... Du kan få en klud eller et eller andet. Jeg tror muligvis, jeg gør det, hvad jeg er. Ja. Jeg vil masse kindestil. Stikker bare fingeren ind i såret. Nej, lige ind i øret. Nå. Er masse kindestil? Man skal stoppe blødningen normalt, har jeg hørt. Så hvis jeg prøver sådan at holde på det sted, hvor det ligner, det bløder, men det er mere sådan en meget, meget blodig wet willy, han får. Eller så Fola, han går hen med, han har sådan et viskestykke, og går hen og giver ham det ligesom, og holder det op imod, og sådan noget. Og tale. Jeg tror muligvis hun kommer efter. Men hun gør ikke mere ved dig, vel? Jeg har jo givet hende alt, hvad jeg kunne. Ja, det er rigtigt. Det er godt. Det er godt, men, du godt gjorde det. Godt, du gjorde dig selv mere i faren, som så. Jeg er så ked af, at du blev rød ind det her. Det var ikke... Ja. Du nok have set det komme. Hmm. Man kan ikke stole på nogen. Hvor kender I ham fra? Hvem er han? Hej, hvem er du? Det er Taylor. Taylor. Han er varpet op på det skinnende vindue. Mm. Så det var ham, I pegede jer med? Ja. Ja, Rorak siger det meget højt. Ja. Uden situationen. Ja. Altså, Flynn flincher ikke. Nej, det går Rorak heller ikke. Nimue det er mere standing matter of fact. Ja, lige præcis. Ja, det var ham. Det var god tid, faktisk. Nå. Ja. Det må jeg sige. Og ved du, det der, det er faktisk ret sejt at ikke at have. Ja. Ja, men jeg kan jo ikke arbejde længere sådan her. Åh, det tror jeg godt, du kan. Man kan gøre noget med håret. Ja, jeg synes, du har en lang den side der. Mm. Ja. Du er stadig pæn, jo altså. Du er stadig pæn. Jeg tænker, det alt det, der gælder derhenne, det
Det har hun vel ikke gjort for det. Nej. Nej. Han smiler men, lidt. Men du kan jo også tage det som en chance for at komme væk derfra, hvis du gerne vil. Ja, ja, jeg tror lige, har jeg lige nu brug for at lægge mig ned. Og Fola tager ham. Ja, kom med, jeg har en ting til dig. Kom med, Taylor. Han bærer ham, den fører ham hen til et rum. Til hvad så? Skal vi stikke af? Hvad gør vi? Vent, inden Taylor han går helt mega langt væk fra os. Hvad spurgte Myanta dig om? Hvad gjorde hun ved dig, efter hun angreb dig, skar dit øre af? Ikke mere, fordi det var, da hun skar mit øre af, fortalte jeg hende, hvad hun ville vide. Hvad fortalte du hende? Jeg fortalte, at Flynn og hans venner arbejdede på at stoppe hendes virksomhed. Rorax, han laver sådan meget, meget langsomt hoved, sådan turn. Misbeligende hen mod Flynn. Hvad? vi skal væk nu. Vi bliver nødt til at finde et andet sted så, end den eneste by på det her kontinent. At leve. Ja. Ja, det er heller ikke så godt. Skulle vi skal også møde nogle orker, ikke også? Så, Det er måske rent nok. Det, måske det tænker jeg lige pludselig bliver meget presserende. Ja. Ja. Jeg tænker, det kan vi bare gøre nu. Ja, det lige med det samme. Lige med det samme, faktisk, ja. Ja, lige med det samme skal vi krydse fjerne og... Nej, ja. Vi behøver ikke sove eller noget. Jeg tænker, vi har fået... Man bliver bare så frisk at få lidt bank. Så jeg tænker, vi tager bare sted. Jeg tror, det virker anderledes for... Ja. Det synes jeg også faktisk egentlig også nok er en meget god idé. Jeg føler lidt, at vi har udstedt vores velkomst. Hele det her sådan overtage en kriminel organisation er heller ikke mig, altså. Det synes jeg, ved du hvad? Det var meget sjovt. Skal du skrue en mening, når du bliver bustet? jeg tror bare, at vi eventuelt måske skulle tage og, du ved, lige finde... Der, altså, der er meget andet, man kan lave. Der var ret grønt mod nord, altså... Ja, det var også der, vi skulle finde, ikke? Er det ikke nu vi... jo, det var vigtigt. Ja. Så kom, Rorx rejser sig op, han tager bare sin ting, og han begynder sådan... Er der andre ud... Er der en bagudgang af det her sted? Ja, det vil vi gerne bruge. Nej, ikke. Altså, der vi kan gå ud af køkkendøren, vel? Ja, det vil vi gerne. Ja. Ja. Det vil vi meget gerne sætte pris på. Og vi siger mange tak for fantastisk service herfra. Det skal jeg nok sige, hvis jeg møder nogen ude i Vildmark. Giv ham noget guld, så han ikke siger noget, Flynn. Jeg tror, vi kan stole på Fola. Fola er heller ikke... Han er god nok. Nå. I det samme går døren op. I vil ikke se, hvem det er, der kommer ind. Jo. Jeg tænker, at vi skal have Masakita også på en eller anden måde, så bevæger sig meget. Jeg vil se, hvem der kommer ind hen fra køkkendøren. Ja, det er jeres The Dragonborn-kvinde. Bror, jeg synes, du er klar til at slås. Ja, jeg er ikke sikker på, at det er en god ting. Nej. Hun nikker til jer. Men jeg andre vil gerne snakke med jer. Ja, det er ikke i tvivl om. Det tror jeg faktisk. Vi vil også gerne snakke med hende om de forfærdelige omstændigheder ved aftenens kamp. Men vi skal lige revurdere, hvad vi vil sige til hende. Så kan du ikke lige sige, at vi kommer om en time deromkring? Det skal vi nok være der. Det tror jeg desværre ikke, hun vil acceptere. Okay, altså, ja, det kan jeg jo sådan set godt forstå. Det har du sådan set ret i. Kan du så ikke bare sige, at du ikke kunne finde os? Fordi vi er alligevel på vej væk. Jeg tror, det ville være et godt tidspunkt at komme og snakke med hende nu. Det har du fuldstændig ret i. Ved du hvad, Rorx, ved du hvad? Jeg er bare så glad for mine ører. Ja. Jeg vil gerne gå over til Rorx, prøve at klamme på skulderen sådan. Ja, men det er måske jo meget godt, at vi snakker med hende, så prøv at viske til ham. Du griber hende, ikke? Rorx nikker sådan tilbage forvirret, ved ikke lige, hvad der skal ske, men gør sig klar på hvad som helst. Og så visker han videre. Det er det, du sagde med, at når de ikke slipper væk, så kan de ikke sladre.
du griber hende. Så det, ja, vi følger selvfølgelig med. Rul lige et stealth. Stealth? Eller hvad, hvad fanden er et visketjek? Et stealth? Det er, også stealth. Det er det ikke stealth? Det er, stealth. Men, jo, jo. Det er jo ikke dexterity. Det er jo ikke dexterity, kan man sige. Det er stealth karisma, men jeg ruller ting af bare. Jeg har stealth karisma, men jeg kan godt, vi kan godt bare bruge... Ja, men også så ruller jeg et perception. Eller det er bare mod hendes passive. Nej, hun står og lytter, vil jeg sige, så det er mod hendes aktive. Ja. Oh, no. Kom så flin. Altså man kan sige, jeg er proficient i begge dele. Vil det her gå under min sådan silver tongue ting, tænker du? Hvad er det? Det er jo det med, at når vi kommer... Nej, det er, jeg prøver at viske. Hvad, det er vel bare karisma det... med... Ja, det er bare karisma med proficiency, tænker jeg. Ja, det har jeg også, jeg har stealth, ja. Og jeg har... Kan man ikke ændre jeg modifieren til... Jo. Eller skal du kan bare rulle et persuasion check, ja, og så tage det som stealth. Ja, det er fuldstændig det samme, hvis du er proficient. Ja. Hun lader ikke til at reagere på... Nej. Og jeg bevæger mig også over i retning af, at selvfølgelig med, sådan ligesom sammen med Rourke's over i retning af en, med... Yep. Ja, det gør jeg også. Ja, og når jeg heller gå med, så... Ja, ja. Når vi kommer tæt på hende, sådan mod udgangen, så vil jeg gerne lige hurtigt kigge, om der er andre end hende. Er der sådan en entourage, ja, eller er det kun hende, der kommer? Der står tre mere ude foran. Fuck. Den ene af dem er hendes bror. Ja. Og hvad for en dør er der her? Ja, er der en dør? Altså, det er fordør. Der er en fordør. Hun er lige gået lige ind af fordøren, ikke? Og snakker, ja, til jer, ikke? Okay. Er der en slå på den dør? En slå? Ja, sådan, så han kan låse den indenfra. Ja, der er sådan en... Der er bare sådan, ikke en bum, men der er bare sådan en, du ved, sådan en metal, ja, den klikker ind. Okay, det er godt nok. Det vi når op det, til hende, og vi, ja, ser det, dem. Ja, ja, ja. Så er min plan er lige bum til Rourke, og så bare skynde sig over og låse døren, altså låse døren indenfra. Ja, ja. Og jeg kunne godt tænke mig, at sådan bare følge med stille og roligt, og så lige når jeg står på siden af hende, rage, og forsøge bare sådan skubbe hende ud af døren, altså shove ud af døren, ja, for Flint så kan lukke den, og slå den til, og så er det bare get the hell out of dodge derfra. Okay, så du prøver at lave et shove attack. Ja. Jeg rager, når jeg kommer sådan op på siden af hende, og vi begge står tæt på døren, så rager jeg, og forsøger at skubbe hende ud af døren. Okay. Yep. Sorry, hey, jeg hoppede på det. Ja, det går lige, så... Kan du sige igen, hvad du gjorde? Nej. Rourke, han går op ved siden af, hvad hedder hun igen, den her Dragonborn? Det ved jeg ikke, jeg har aldrig spurgt hendes navn. Nej, vi har aldrig spurgt hende. Irrelevant. Jeg går op ved siden af den, den The Snitch. Det er jo ikke hende, der er sladret, vil jeg lige sige. Nej, det er faktisk også rigtigt. Det ved jeg godt, at det er Vanya, der er sladret. The Bodyguard. Jeg går op ved siden af hende. Det forstår jeg ikke. Hvad er noget? Vanya var ikke til stede, da jeg snakkede med hende. Nej, men hun ved, at du har været oppe hos Taylor gentagne gange. Ja. Og de har generelt holdt øje med dig. Men det er ikke noget mærkeligt. Men de er jo så udspurgt. En, der har haft kontakt med dig flere gange, har de udspurgt om dig, ikke? Ja. Og skåret deres ører af. Det er ikke, de vidste, at der var noget før, de skar hans ører. Ja, det giver som sådan en god mening, hvis de er mistænkt som over for dig. Ja. Og det har de været siden dengang, du troede hende. Ja, okay. Ja. Makes sense. Ja, ja. Det er ikke noget ondt der. Jeg kunne godt tænke mig, ja, Rourke går op ved siden af den her... unavngivet kvindelige dragonborn, og han brøler ud, og så kan I se den her, sådan, de her spikes, de udbryder fra halen af ham, imens han brøler, og så tager han en hånd og bare forsøger sådan halvt at kaste hende ud af hoveddøren, i det flint, han løber op ved siden af, og forsøger at smække døren i og låse ham. Ja. Smukt. Og så får du lige sådan en her for mig med advantage, så det er en 22. Hvordan er det? Det er jo bare for at... Det er bare skal, en dag, hun er, nej, hun skal lave et acrobatics eller athletics check mod mig, okay, også selvom det er shove, for at se, om hun kan undgå at blive bevæget. Mm. Knocked prone eller skubbet fremad. Så vidt jeg ved, at et shove fungerer ligesom et grapple. Ja. Ja. Den klarer hun ikke. Nice. Hun har en kraft med. Ej, er der dårligt internet derude? Åbenbart. Ja, jeg noterer en rage her for mig, og så løber, altså så, vi der
full sprint mod køkkenet. Ja, og jeg er allerede åbnet og løbet. Ja. Altså, I hører hende lige råbe i baggrunden, for helvede, jeg er ikke jeres fjende. Og så råber hun bagefter, de er løbet bagom. Hvordan ved hun? Ja, der er ikke så mange andre valgmuligheder. Hvis du råber det, så siger Rorsen, prøver han at sige meget stærkt. Og så lytter han med døren. Kan jeg lave en perception check? Ja. Fedt. Skal jeg afsted? Kom nu. Altså, stop. Ja, kan jeg høre, at de bevæger sig væk? Du kan høre nogle, du hører nogle trin løbe i hvert fald. Lyder det, som om der er mange trin? Det lyder, som der er et par. Et par, så to. Altså fire sæt, eller fire fødder i alt. Ja, ja. Kan vi spære køkkendøren, og så løbe ud af hoveddøren, og så hoppe på hun ikke? Ja, og så hører hun banker derude, altså på fordøren, foruddøren. Ja, ja. Fint. Kom nu bare altså, med. Sådan, lige når jeg prøver at lytte, så spurgte jeg bare mod køkkendøren bagefter det. Okay. Ja, vi løber mod køkkendøren. Alle sammen. Ja. Lige må jeg på vej ud. Så snart det er klart, hvor vi lige pind. Ja. Men så er vi jo lidt en chase scene her. Vi dasher bare alle sammen med helvede til ud der. Ja, ja. Men så I dasher ud af bagdøren. Ja. I kommer ud, og I kan høre, altså der er ikke nogen, der er henne endnu, men I kan høre skridt, der kommer løbende. Ja. Men hvad har I? I har, altså Masakina er ikke noget problem, han kan jo løbe som en i helvede. Men hvad? 35. Der er ikke nogen, der er under 30, vel? Nej. Så I begynder, hvor løber I hen? Altså, hvor begynder I at løbe? Så nord, syd, øst, vest? Nej, nok ikke øst. Hurtigste vej til skoven. Kan vi huske? Skoven er mod nord, ikke? Så nord. Men problemet er, at fordøren... Så løber vi tilbage mod dem her. Lige præcis. Fordøren er mod nord også. Ja. Oh, jeg skal bare lige have en general idé om det her Orkernes land, lå den ikke sådan... Det mod vest. Det mod vest. Ja, præcis. Så jeg begynder bare sådan bjergene løb mod vest og tager de andre med. Sådan, stik vest, hvis der er en udgang der. Ja. Ja. Nu skal vi se. Enten så mister de, eller også er det kun to, der henter os et stykke uden skov eller ud af en mark. Ja, og så kan vi takle det der, ikke? I stedet for at skulle stå og toppes mod fire af dem, hvor vi alle sammen er. Du ser, hvordan afstand og sådan noget, de kommer ind. Ja, præcis. Hej, Jørgen. Hey, guys. Jeg er igen siddet igen. Jeg håber, du kan løbe stærkt. Ja, vi flygter fra Mianta nu. Okay. I'm just following the gang. Ja. Ja. Kan I løbe ud af bagdøren? Ja. Yep. Og vi flygter fra Miantas lejesoldater her. Holder. Som påstår, at hun ikke er vores fjende. Og det tror jeg, vi nok ikke er sådan... Det tror jeg ikke på. Vage på, om vi tror på, tror jeg. Ja. Så, men altså det der er... Altså, I kommer ud bagved, og I hører skridt, der kommer. Og I kan løbe sådan... Der er sådan en gyde, der løber sådan mod syd og vest. Så den kan I løbe i den. Vest. Og I så hører en grov stemme bag ved jer, eller i noget stykke hen. Den her vej, de løber den her vej. Men I løber bare, Og jeg går ud fra, og I kan se, at I kommer faktisk ret hurtigt ud af byen. Det er lige på kanten af byen, det her. Mm. Hvor I ligesom kan se, at der kører hovedvejen, kører mod vest, op mod Fort Flame. Ja. Så I løber der, og I kan høre skridt bag ved jer et stykke tid, men der går måske 10 minutter eller et eller andet, så falder skridtene ligesom bagud, ikke? Eller så stopper de op, ikke? Okay. Så ved jeg ikke, om vi bare vil fortsætte med at løbe et stykke tid. Og tror, vi løber lidt nu. Så hvis vi en halv time, så tænker vi gennem sig. Skal vi opsøge Fort Flame? Skal vi løbe der? Ja, i verden skulle vi dog snakke med dem om. Jamen, hvis jeg løber. Hvis fordi de måske kan gøre noget, og fordi penge, de måske kan... Af Myanta, er det en rigtig dårlig idé. Ja. De er nok ikke men til hjælp. Men de kan vel ikke... Ikke til nogen hjælp. Dårlig idé, ikke? Men kan de virkelig være korrupte alle sammen? Det er det. Dårlig idé. Har vi rigeligt af lige nu? For vi skal væk. Vi skal væk. Det er bare som, vi trænger til nogle venner. Men det gør vi også. Det er dem. Ja.
Ja. Men vi vil alle simpelthen at skabe nogle fjender, før vi skaber venner. Så det... Det kan man også starte med. Så kan det ligesom kun gå opad derfra. Eller man kan altså få flere fjender. Det er så også rigtigt. Det kan godt gå, det kan godt gå længere. Ja. Og det er godt, vi har hinanden. Ja, der er ikke så meget, der kan lide os længere, tror jeg. Nej, pjat. Jeg tror godt, Fola kan lide os, og Oliver kan lide os, og flere af de der shopkeepers, vi har. Nej. Men så kan jeg i hvert fald, efter vi har løbet... Det er jo ikke noget, vi ikke kan komme tilbage. Men så kan jeg i hvert fald, når vi løber et stræk, altså på en retning. Stop lige op, tag lige højre sving her, og så går vi lige lidt til højre her, så vi ikke er på en linje hele vejen. Ja, altså lige nu er jeg faktisk, der hvor det område, jeg er nu, er faktisk ret åben, sådan grassland. Ja. I har floden er faktisk, I kan ane, altså nu er det selvfølgelig aften, så det kan I nok ikke. I kan høre floden et lille stykke mod nord, ikke? Det er sådan en forholdsvis stor flod. I kan høre, den bruser lidt der, ikke? Og så kan I nok allerede nu se lys fra Fort Flame. Mod vest, den vej, I er på vej i, ikke? Men ellers er der ikke, ellers er der et par enkelt træer og sådan noget, men der er ikke noget sådan... Millioner langs vejen inden for nu, ikke? Altså, ja. Hvor langt væk kan der tæt vejen, med træer? Hvad siger du, Masakine? Hvor langt væk er der tæt med træer? Der skal I op på den, ved I, skal op på den anden side af floden. Ja, okay. Det der skoven er, ikke? På nordsiden af floden. Man kan sige, der er jo nogle enkle mindre, hvis I gerne vil finde et sted at ligge lidt i ly eller et eller andet, så vil I godt kunne, hvis I går et stykke tid, vil I godt kunne finde en lille klynge af træer eller et eller andet, ikke? Mm. Det er der sådan her og der, ikke? Tror jeg, at Mianta kan være så meget venner med The Flaming Fist, at de vil komme efter os? De er jo heste. Måske, det ved jeg ikke. Det kræver bare, det kommer an på deres forhold. Hvis det bare skylder hende en tjeneste, så er det nok. Ja, men i hvert fald... Vil det ikke bare bestukket til at vende ansigt den anden vej? Jo, måske. Jeg kender ikke... helt overlagt overfalde folk. Men kender du deres... Altså, ved du præcis, hvad deres aftale er? Fordi hvis vi ikke ved det, så... Nej, vi har kun hørt rygter om, at de er lomme på hende. Hvor godt kondi har I, altså. Hvor det kan I løbe og snakke på den måde. Jeg går ud fra, at I er nået til det punkt, hvor I ligesom er, hvor I er gået ned i normalt tempo. Det er et stykke, altså det er gået en halv time siden, I forsvandt bagved jer, ikke? Ja. Så vidt I ved. Jeg tænker, jeg tror, at Marcin kigger over mod de her træer på den anden side af floden, sådan lidt længere væk, men det er også det, du noterede, Martin, ikke? Ja, altså, hvis det sidder skov, så er det om på den anden side af floden. Den kan I ikke se herfra, men I kan finde nogle små, en lille klynge af træer her et sted. Men kan man, sådan bevæge sig, hvad er det så, nordvest, sydvest, hvis, over den anden side af floden, hvis vi stadig gerne vil vest? Jamen altså, floden kører direkte, nogenlunde direkte mod vest, ikke? Så I kan godt følge floden på nordsiden, hvis I vil, ikke? I stedet for på syd, lige nu er jeg på sydsiden af floden, ikke? Er der masser af træer derovre på den side, så? Ja. Er det altså, der, skoven er? Altså, skoven er ikke helt ned til floden, men altså til hovedfloden her, hele vejen, men altså, der, men så er I inde i skoven, ikke? Så er I inde i den glintrende skov, den, hvor I også, hvor elverne også var, og den slags, ikke? Altså det er ikke en helt farefri skov, men det er vel bedre at være i ly og ikke kunne ses på lang afstand. Tænker man så kan i hvert fald. Man så kan i hvert fald kendt til at gemme sig i skoven, altså en god ting. Så lad os krydse floden, mens det stadig er lyst, og så se dækning på den anden side. Ja. Læs, ikke for meget lys. Ja. Men kan vi bare, jeg kan svømme over den, men kan I? Nej. Måske kan jeg i min nye rustning. Ja. Fuck. Det er Masakine. Badevingerustning, så det kan jeg godt. Masakine forstår ikke, hvorfor vi altid havner i vand. Der er så meget land her i Korema. Jeg kan bære dig på mine skuldre, Masakine, indtil det bliver for dybt. Så kan du. Sådan det er Masakine, ja. Du kan jo godt svømme. Altså, jeg ved godt, jeg kan nemme. Vi skal bare krydse floden. Vi skal ikke sådan... op ad den, eller en hel masse. Men så kan I prøve hurtigt at regne, hvor lang tid vil det tage mig at løbe hele vejen rundt? Fuck. Rundt om en flod. flere hundrede kilometer. det går lige hurtigt, Mads. I ved jo også, ud fra dit kort, at floden går hele vejen til bjergene.
Det er derfor, han siger fuck med det samme. Ja. Så. Men det er jo ikke en dårlig idé at følge floden til bjergene, hvor så kan vi gemme os. Jamen, fordi der er jo bebyggelse deroppe. Der er jo en, noget mine, halløj. Der er jo stadig faktisk, hvor vi kan søge hjælp eller ly. Eller... Men selvom der ikke er skov, hvis vi lægger os ned i græsset, så er det altså ikke til at se. Og igen, hvis det får holdt hvil, så kan I godt finde steder, hvor man er bedre. Der er også bark, der er lidt bakker. Og men du sagde, at der var en lille klønge træer, ikke? Ja, ja, ja. Ja, men skal vi så ikke hvile der, og så tage afsted, før det hvor bliver rigtig. Hvor langt væk er vi fra Ancorum, nej, fra Port Baldwin lige nu? Fra Port Baldwin, altså vi løbet, hvad, 45 minutter, ikke? Samlet set, jo. Ikke? Så et par kilometer. Ja. Ja. Yeah. Men det spørgsmål er, om hun kommer efter os, eller om hun bare tænker, nu har vi jaget dem ud af byen. Mm-hmm. Ja, det er et godt spørgsmål. Og så krydser vi fingre for, at hun ikke bare vil have til samtale, hvor hun ville sige, ja, det her, den... skal vi ikke bare være gode venner nu? Nu lader vi være med det her. Det lyder det voldsomt usandsynligt. Det skulle være en meget, meget venlig kriminel sådan mafia-leder at give sådan et tilbud. Ja, det har jeg ikke indtryk af, hun er. Nej. De mafia-ledere, jeg... tatoveret i Baldur's Gate, de hiver nogle gange tunge ud gennem halsen på nogen, for ligesom at statuere eksempler og sådan nogle ting. Ja, og igen, han stater det helt matter of factly. Ikke sådan... Det Men kan vi så aldrig vende tilbage til Port Baldwin igen? Hvis du øret fra taler, som ingenting har gjort, så... Okay, men så kan jeg tænke nok ikke med... Ja, hvis det... Tungen bliver hivet ud af mennesker, så tænker man sig igen, måske vandet er en god løsning alligevel. Ja, ja. Som alternativ. Der heller er vandet. Våd pels, ingen tunge. Ja. Måske, altså, er den her skov, sådan en lille klynge af træer, er det en af de eneste klynger af træer i området? Det er sådan, der er her og der. Altså, tænk ligesom en klassisk dansk landskab, bare i stedet for marker. Så er det græs, okay. Ikke? Hvor der så er lidt træer det og lidt træer det. Og ikke et decideret skove, men bare sådan... Det var bare, om der var nærmest et neonskilt over os, der stod sådan en prime hiding spot. Nej. Fordi det er det eneste sted, der er træer, man kan sove i. Ja, lige præcis. Altså, jeg vil egentlig gerne længere væk, hvis du kan det. Men, vi kan jo bare løbe en time med, altså. Men er det okay med dig, Flint, fordi det er mørkt nu? Måske vi bare skulle gå lidt mere. Jeg kan heller ikke se i mørke. Derfor det er fint, at det er på vej. Altså, dem, der kan se mørke, kan holde dem i hånden, som ikke kan se mørke. Indtil vi kommer lidt længere. Længe vi løber på vejen, er det fint. Så længe vi er på vejen, så er vi også forholdsvis nemmere at finde igen. Ikke? Men kan vi ikke bare gå ud i siden og gemme os, hvis vi hører nogen, der kommer? Ja, hvis du kan høre en hest på lang afstand. Ja, det er rigtigt. Vi skal komme måske lidt væk fra vejen. Måske vi kan finde en bugte et eller andet sted, hvor der er en lille groft. Jeg kan ikke se i mørke. Jeg fucking falder i det græs her. Men du kan holde i Nimue. Det hjælper sgu da ikke med at se jorden. Godt, at hun har store lysende øjne, men altså, jamen, der går vi på vejen. Så kan jeg ikke se noget. Så går vi på vejen. Vi går på vejen, så langt vi kan. Og gemmer os i græsset, hvis der kommer nogen. Hvis de kommer helt hurtigst. Så har de også... Ja, det, lige nu er det vigtigt, at vi kommer hurtigt afsted. Så gemmer vi os. Så kaster vi os ind i vejkanten og gemmer os. Okay. Så skal vi prøve bare at sænke tempoet og gå en time til lidt længere, ja. Så vi ikke er helt trætte. Men altså, hvis I kan se allerede nu, hvis I følger vejen en time mere, så står I midt i Fort Flame. Ja, så I skal nok finde... Hvis I ikke vil derind, så skal I nødt til at deviere lidt fra vejen. Okay, vejen og floden faktisk går direkte ind i Fort Flame. De går ligesom, det ved kan jeg også fra kortet, at de ligesom sådan mødes. Kan man tage en beeline udenom Fort Flame? Så ja, det vil man så selvfølgelig godt kunne gå en bue udenom, ikke? Men så kan I bare ikke bygge vejen. Men kan vi så ikke tage sådan en bue, hvor man går sådan skråt lidt den modsatte vej af, hvad vi egentlig skal ned, hvis Fort Flame er her, så går vi sådan den her vej, og så næste dag den der vej. Altså vi vil gerne hen til floden igen i hvert fald. Ja, men så kan vi går så vi bare. Så vi kan komme udenom og så til floden igen på den anden side. Det kan I sagtens. Yes. Altså floden går ligesom man kan sige nærmest igennem Fort Flame eller man kan sige Fort Flame ligger helt ud til floden, ikke? Så I kan sagtens gå udenom Fort Flame og så når I så går lidt mod nord igen så rammer I floden. Det er det jeg synes vi skal. Ja. Så vi skal gå hele vejen forbi Fort Flame. Det er okay, det er godt. Så går vi går i 2 timer mere forbi Fort Flame. Ja. Det kan I sagtens. Det kan I sagtens. At I og det er jo ikke fordi vi er jo udenfor og der, det er jo ikke fordi der er kulsort som hvis I var nede i en kælder så man kan jo godt se
jorden. Det er ikke, fordi I render rundt og falder, ja, bare og fordi I ikke har dark vision. Nej, hvis I ikke løber. Hvis I bare går stille og roligt, så kan I sagtens gå 2 timer uden, ja, uden nogen problemer. Morgenlyset lyser måske lidt op også, eller hvad? Er ikke helt der endnu, men okay. Lad os sætte måne. Måne, ja. Nå, måne, altså du sagde morgen. Måne, ja, lige præcis. Der er lidt måneskin og så videre, ikke? Så det er sådan, det er rimeligt lige til at komme frem af i virkeligheden, ikke? I begynder, okay. I kan mærke, at I begynder at være ret trætte. Ja. Men det I er faktisk så... Vi er nok ved at være der, hvor I skal rulle noget Constitution for at se, om I... Ja. Så tænker jeg, at vi måske bare skal finde et sted at slå lejr. Ja, så bare lejr der lige nu. Ja. Så I finder et eller andet sted, der er sådan nogenlunde beskyttet, ja. Eller hvad? Og skal vi rulle for det, eller vil du bare... Prøv at lave et survival check for at se, hvor godt et, hvor gode I er til at finde et skjult sted. Alle sammen, eller bare én? Ja, altså ja, dem, der... Jeg har slået 15. Ja. Oh, det er fint. Men du må gerne hjælpe, Rox. Men det vil jeg gerne. Du kan bare rulle igen. Du får bare advantage for mig. Ja. Okay. Det bliver ikke bedre. En 15. Altså, det må være okay. Ja, du finder det godt en lille klump træer, hvor der er nogle sådan rimelig tætte buske, ja. Hvor I ligesom kan finde en lille plads inde i midten, hvor der ja. Hvor I kan ligge. Ja. Du skal lige jage et sovende egern væk, men ellers så er det fint. Det går nok. Så længe det er et rov ærin, eller sådan noget, så går det nok fint med det. Dire squirrel. Men jeg kan ikke tænke, at det er nok bedst, at jeg kan få mig lys, så folk kan se os, tænker på ild. Ja, vi skal ikke have bål her. Er det kun dig og mig, der kan se mørket? Anyway? Det tror jeg, ja. Okay. Jeg kan ikke se noget. Så det er det bedst, vi holder vagt i hvert fald. Men vi har ikke meget koldt, hvis vi bare ligger på jorden, uden der er noget ild. Vi må ligge op ad hinanden. Mm-hmm. Mm. Har vi noget? Hvad har vi med? Rors vil kigge i sin task efter hvad fanden. Har vi ikke alle vores ting med? Jeg ved ikke, sad I med jeres rygsække nede i baren, da I løb? Så starter vi snakket. Nej, for helvede, vi skulle have sagt det højt, så. Nej, jeg vil sige, I har haft noget tid. I har haft noget tid fra Jamen, så tænker jeg, så har vi alle vores ting med. Ja. Fordi vi snakker om at stikke af ret tidligt. Ja, vi kommer bare ikke ud af døren. Så jeg går ud fra, der er en, selvom I ikke har sagt det, så går jeg ud fra, der er ligesom en, der lige er løbet ind, da I begynder at snakke om og fundet jeres ting frem, inden hende der Chot, som hun hedder. Too late, nu skal vi ikke bruge det sådan noget. Hvem ved? Never relevant again. Man skal kende i hvert fald traveling clothes og sådan wool shirt. Ja, vi har vores stof. Men jeg kan godt tage første vagt. Jeg smider soveposen ind til Flynn. Good, nice. Man skal kende, har altid været, synes det er meget fascinerende, at vi har så forskellige racer i den her gruppe her. Men man skal kende at se, at det er godt nok lige noget ting, der er imod os lige nu. Fordi det er meget svært at være incarnito. Ja, det er rigtigt. Hvis bare vi alle sammen var bløde huder. Ja, det ville være meget nemmere. Det ville være. Er det ikke, det er nemmere, ikke, men det er kedeligere. Svær, det er ikke den sværeste gruppe at finde. Nej. en tabaxi, en lizardfolk og en satyr. Dem er der nok mange af, de grupper. Jeg tror ikke, at jeg behøver at forklæde mig i den forbindelse. Fordi hvem hun rejser sammen med dem? Ja. Multikulturelle. Men skal vi slå lejr her, og så holde noget udkig? Ja, jeg tager den første vagt. Jeg har, altså hvis vi har alt med, så har jeg i hvert fald en bedroll med, det tænker vi alle sammen har. Så vi kan måske bare sådan, ja, måske også. Hvis vi finder et okay shelter, så kan vi måske bare klumpe dem sammen tæt, så der bliver varmt omkring dem. Så vi i hvert fald ikke kommer til at fryse. Og så holde vagt en af gangen. Eller Roax, den er jo koldblodig, kan man sige. Så tegner jeg, han er en lizard folk. Men jeg tror stadig, han fryser. Jeg krammer Blaze for vildt, vil jeg sige. Men så koldt bliver det heller ikke. Det er jo sådan tidlig sommeragtig, så det er ikke koldere end måske 15 grader om natten eller et eller andet. Så er det så roligt. Nej, det er lidt chilly, men fint. Ja, vi ligger op ad hinanden, så er der ikke... Men nemlig, de fleste gange, når vi ligger og sover, så er det uventet fare, der kan komme. Nu bliver vi jagtet. Så ice up.
Jeg ved godt, hvordan man holder vagt. Jeg har været på flugt fra orker mange gange. Okay, og jeg ved godt, hvordan man holder vagt, når nogen er efter en. Men hvis du har... Ja, tak for... Ja. Lovely. Skal vi tage vagt og se at få sovet også nu? Jeg begynder at blive lidt træt, kan jeg mærke. Ja, læg jer til at sove. Jeg holder vagt. Jeg har også nogle rationer med her. Er der nogen, der mangler? Så vi alle sammen kan få noget at spise. Har vi spist med i dag? Det ved jeg ikke. Jeg har 8 rationer tilbage. Jeg har holdt øje med, hvor meget jeg spiste. Morgenmad i morges? Vi spiste, da vi kom tilbage fra kampen. Ja. Nå, så er det nok fint. Vi drak nogle ikke. Jeg spiste noget aftensmad, før I tog til kampen. Ikke? Ja, det er rigtigt. Okay, så behøver vi ikke mad i dag. Nej, ikke... Jeg vent til morgen tidlig i hvert fald. Ja. Nå, jeg ville sætte pris på, hvis jeg kunne tage en vagt, når det bliver tidligt, og der er lyst. Mm. Så jeg går i... Jeg tager den første, så vækker jeg Masakine. Men her Roxan tager sit sådan lange reb frem, hvor der sidder skaller og sådan små knogler i og sådan. Jeg kan ikke se så meget. Så Masakine, det kunne da godt, hvis I bare vil sætte det her måske et sted, hvor man ikke kan se det, men hvor der er nogen, der kan gå ind i det, og så laver det en masse. Hjælper du med Masakine? Ja, Masakine tager fat i. Så sætter vi det op rundt om os. Ja. Jeg har også han tager eller har han smidt den væk? Skal jeg lige se, om jeg har. Nej, det har jeg ikke. Hey. Så tager han sådan, hvad der ligner, han tager sit han har sådan en halskæde under sådan underkæben af en alligator. Det tager han ud, og så tager han sådan en af sine store gavede lædersække frem. Han sådan roder med lidt noget dernede, og så sådan, lyder der et stort sådan, klink, som der noget, der bliver sat sammen. Og så tager han, hvad der ligner, en sådan bjørnefælde af 2 alligatorgab. Ej, fedt. Frem med sådan en mekanisme i midten, der sådan kan sætte sammen. Han har nemlig en hunting trap. Og det er sådan meget rudimentært lavet, scavenged af de her ting. Ikke? Og så sætter han over, skiger han den til jer. Den her kan I også sætte op. Pas på med at klikke i midten. Ja. Så kommer I nok til at miste en hånd eller en fod. men det er derfor, jeg ikke skal sætte den op, for jeg kan ikke se noget. Jeg kommer til at træde på den igen. Ja. Man skal kende på i hvert fald at altså, gemme det her væk, som det ikke er synligt i hvert fald, når jeg sætter det op. Det er måske noget roll for det. Hvor sætter du den henne? Altså, hvis vi er gået i højt græs, så der, hvor hvis der er nogen som helst form for, en gang til os, man kan se, hvor vi har gået, så sætter vi det der. Ja, I hvert fald ikke prøve at slette jeres spor. Nej. Men så kan vi jo lede dem ind til en fælde, som du ser, Louise. Så I sætter fælden lige der, hvor... Man kan, det er ikke, fordi der er vilde spor eller noget, men der, hvor I er gået, så... Hvis man er god til at tracke... Ja, hvis man er god til at tracke, så kan man finde det, og så... Ja, man får man en grej, som er lidt fast. Vi lægger sådan en fed... Vi kamuflerer den. Vi kamuflerer den. Så det gør du. Prøv at lave et survival for, hvor godt du kamuflerer den. Okay. 14. Begge to. Hvad? Begge to gør det. Nej, hjælpes I ad med at kamuflere den? Jo, hjælper han. Ja, okay. Så kan Louise ringe. Rulle. Tak. Nå, det bliver ikke bedre. Stroke. Altså, min omslag bliver bare ikke. Det bliver bare værre hver gang. Ja. Okay, du lægger lidt græs ovenpå. Og sådan, ja. Kom, det er sådan rimelig godt. Lægger en sten, den springer. Ja. Vender strålet den forkerte vej, så det stikker ud. Og så holder du vagt. Ja. Og så kan jeg kigge på Nimue, når han lægger sig og ligesom peger på øjnene. Og griner lidt. Så godt. Godnat. Roxen lægger sig også til at sove. Ja, jeg holder øje. Perception? Yes. 22 holder jeg øje. Nice. Du sidder og holder øje. Der er ikke rigtig noget sådan at se. Du kan høre lidt, du stadig hører lidt, der er sådan lidt aktivitet inde i Fort Flame. Sådan, der er nogen, der, en gang imellem nogen, der råber eller et eller andet, men ikke, altså ikke noget, der virker aggressivt. Sådan, det lyder som om, der er måske nogen, der har fået et par øl derinde. Men det er også det. Ellers så sker der sådan set ikke. Ja, spændende. Der flyver en lille flagermus forbi og sådan. Men
That's that. Så vækker jeg Masakin. Mm-hmm. Og så kryber jeg ind til Flint, som er i min sovepose. Ja. Og så kan jeg gå i samme position som. Nemme i hvert fald. Deception? Yes. Six. Masakin, husk at holde øje. Kan jeg se mig? Six. Masakin, han sidder lidt og stiger ud i mørket og har lidt, måske lidt svært ved at holde sig vågen. Det har været en lang dag. Men der sker ikke rigtig noget ellers. Så din vagt går. Ja, skinnen vunder sig væk. Oh shit. Prøver ligesom at kigge ekstra gang. Går over til Flynn. Flynn. Din tur. Flynn prøver at bevæge sig ikke så langt. Hvilken vej var Bjørnefjell? Hvor? Er I gået den der nok mod runde 4, Sofik. Etter, au. Altså, jeg kunne høre, I er gået ned nordfra altså mod syd, ikke? Og ned til nogle træer. Så den så fælde vil være mod nord. Lige lidt tættere på den vej, jeg tror, vi kom fra. Jeg kan vel nok måske fornemme lys fra Fort Flame ude i hjernen, så jeg har en idé om, hvor vi er henne i verden. Ja, der, ja. Ikke? Ja. Og så sætter jeg mig altså bare og prøver at høre efter ude i mørket. Ja. Jeg er nødt til at gå 2 minutter, jeg skal lige igen aflevering til en kok, så kommer jeg lige tilbage. 2 minutter. Yes, yes. Jeg kan ikke rigtig se noget, så skal jeg bare om det disadvantage? Ja, gør det. Det er fint. Så. Stealth? Still good. Ja, okay. Sorry. Nej, det er ikke rigtigt. Damn, det ved jeg ikke, hvorfor jeg rullede. Det var ikke nærheden. Men du sidder meget stille i hvert fald. Jeg sidder meget stille, præcis. Det er en sur. Yes, en sur. Så du sidder igen, du kan høre lidt stadig faktisk høre lidt smule larm fra Fort Flame, og det er faktisk det eneste du kan høre. Det er sådan lidt generende, du bliver ved med at fokusere på. Det lyder nogen der har det meget sjovt. Du er lidt irriteret over det, ikke? De er fulde, Flynn. Ja. De har det meget sjovt. Så men det er til gengæld at det så småt begyndt at blive lyst. I slutningen af din vagt. Din tur, Rox. Der er ikke sådan. Okay. Så går jeg op og holder øje. Sætter mig i midten af lejren. Prøver at kigge ud. Og der kommer sådan en der. 16, eller hvad? Er der stadig mørkt? Nej, det er ved at være lys nok til, at du bare... Det er bare det almindelige hoved. Så du sidder og kigger lidt rundt. Synes du lige, du hører noget pusle? I græsset. Lidt nord. Lige nord for træerne. Og så... Klink! Så hører du fælden gå. Og et skrig. Hvordan lyder skriget? Et dyrisk skrig. Okay, jeg tager stadig blinkeren frem, og så løber jeg hen mod den. Og hvad ser jeg så i fælden? Du ser et væsen, som... Det er på størrelse med en kalkun. Okay. Men... Det er forfærdeligt grimt. Det har sådan lidt sådan en hane, altså sådan det der hane waddle, men den har vingerne ligner flagermus, og sådan den er sådan lidt skællet. Et meget, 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 meget mærkeligt væsen. Hvor meget damage giver sådan en... Det kan jeg lige rulle for dig her. Jeg tror faktisk, jeg har skrevet det. En hunting trap. When you use your action to set it, this trap forms a sawtoothed steel ring, bla bla bla. Den skal lave et dexterity saving throw, DC 13, eller så tager den 1d4 piercing damage, og så kan den ikke bevæge sig mere. Ja. Ikke lige nu i hvert fald. DC 13, siger du? Ja. Yeah. Alright. Den klarer den, så hopper den ud. Ja, hvor meget damage? Har. Den sidder fast i fælden. Okay, den tager... 4 piercing damage. Shukik. Damn. Yes. Okay. Så du løber, men du løber hen til den, eller hvad? Ja, jeg råber til de andre, jeg tager blinkering frem, og når jeg løber tættere på den, og ser, den ser sådan mærkelig ud, men måske stadig spiselig, selvom den ser mærkelig ud. Forsøger jeg bare at chop ned på den, som den sidder fast der og skriger. Og men så skal du rulle, eller så skal vi have noget initiative, hedder det. Fordi da du kommer tæt på, så ser du, der er et par stykker af dem. Der er en, der sidder i fælden, men der står nogen rundt om.
Og så du ser, der er en foran dig. Mm. Og der er en... Så virker de, sagde du ikke, det ligner en høne, eller sådan noget? Lad mig lige med to sekunder. På størrelse med en kalkun, ikke? Nå, okay, så det er forholdsvis stort. Ja, så det er, men flagermusevinger og hane. Ja, altså det her, det har en kalkun. Det er også den hanekam, eller hvad det hedder. Lad os se lige om lidt. Ja. Kalkun, hvis bare vi er tålmodige, så får vi at se lige om lidt. Ja. Det er forholdsvis grimt. Det lyder ret ulækkert, ja. Kill it. Breakfast. Do it fire. Jeg spørger bare lige ind her. Var det, fordi af en eller anden grund, så er, den, er billedet ikke af den, inde i selve Roll20, hvilket er meget irriterende. Så jeg kan ikke bare vise den til jer. Hvorfor er det? Vores fantasi. Theater of the mind. Ja. Så vi prøver lige at gøre... Look. Sådan der ser den ud. Damn. Ah. Wow, that sucks. Den ser spids ud. Og den er på størrelse med en kalkun. Og der er, okay. der er fire af dem. Den forreste, den som sidder i fælden, har det der haneagtige kam og så videre. Det har de tre andre. Inden så der. De har sådan nogle spikes rundt omkring. Yeah. Ja, alle vegne. Sådan. Alle vegne, og de har et næb og sådan noget. Ja, klør og næb og... Ligger det et dyr? Ligger det et dyr, ikke? Altså, det... Er det et beast? Er det et beast? Det ligner ikke et naturligt dyr. Det virker sådan lidt som en... Jeg ved, hvad du mener. Abomination. En monstrosity. Mm-hmm. Ja, okay. Hvor meget damage var den første fik der? I fjern? Fire. Og så kan den ikke bevæge sig mere end... 5 fod væk fra den, tror jeg det er. Okay, cool. Den sidder fast i sådan en kæde fra den. Stor. Ja. Ja. Yeah. Og så er vi langt om længe klar til at rulle initiative. Let's do it. Hell yeah. Det er faktisk deres tur først. Der får vi se, om det er venligsindet eller fjendtligt. Hvis den i fælden ser virkelig pissed ud. Ja. Fair nok. Så den prøver at hakke ud efter... bide ud efter Rorik, der står lige foran. Ja, det kan jeg egentlig godt forstå. Den hvad er dit næse her? Det er 7. Så rammer den. Au. Og så skal du lave et Constitution saving throw. Det er jeg faktisk ret god til, så det vil jeg gerne. Egentlig god. 21. Nice. Så sker der ikke noget. Ja. Men du tager 3 piercing damage. Nå, okay. Hvad sker der? Sådan hakker den mig med den snæb, eller hvad? Ja, den hakker ud efter med sit næb. De tre andre, de kan ikke rigtig se andre fjender, så de løber alle tre hen. Og hakker ud efter dig også. Shit. De er meget arige. Hvad sker der? Hvad her? Er det her? Huh? Angry breakfast. Angry breakfast. Yeah. Den første rammer. Okay. Lav kon igen. Det får du. Der. Det er naturlig etter. Det fejler du. Du tager 3 piercing, og så kan du mærke, hvordan du begynder at blive sådan lidt stiv i kroppen. Oh shit. Oops. Hvordan stiv er der? Sådan en skulder. Du får paralyseret stiv. Stivkrampe. Sådan lidt mere, som om du føler dig sådan lidt stenet. sådan stiv. Okay. De to andre prøver at bide ud efter dig også, men de rammer til gengæld ikke. Det er jo heldigt. Og så er det din tur. Ja. Jeg vil gerne rage. Jeg råber ud, og sådan frode falder langt ned af munden på mig, sådan ned over den her første af dem. Selvom de ser ulækre ud, for de fleste, så ser de appetitlige ud for Rorax. Halespikesene kommer frem igen, den tager blinkeringen frem og forsøger at kappe hovedet af den her
bastardiseret kalkun, der sidder fast i fælden. Den, der sidder i fælden, yes. Yep, og han... Hvordan, den er bare grappled, eller...? Ja, jeg kan lige læse den højt, for jeg kan faktisk sende det her ind i chat. Whoop, hunting trap, there you go. Så den... Its movement is limited by the length of the chain, typically 3 feet. A creature can use its action to break to make a DC 13 strength check, freeing itself or another creature within its reach on a success. Så den er bare sig grappled? Nej, den er ikke grappled, men den sidder teknisk set fast, ja, ja, så den ikke rigtig sådan... Den kan ikke flytte sig mere end 3 fod væk fra. Nej, det var den her. Så det, teknisk set er det egentlig at have 0 feet, fordi du skal have 5 fod for at kunne gå til næste space. Ja, okay. Ja. Cool. Fair. Yep. Så du hugger ud efter det? Ja, og så hugger jeg ud efter det med blingering, og jeg gør det ikke recklessly, eftersom jeg, der sker mærkelige ting i min krop, og de rammer mig, og jeg er fuldstændig omringet. Yes. Så det bliver en 17 til at ramme. Det rammer. Ja. Yeah. Så får den lige en 13 skade der. Yes. Den, du giver et godt hak i den, når den begynder at bløde ret kraftigt. Jeg råber højt ud, så de andre kan høre det. Mm. Ja. Det er der vist ingen tvivl om, de har hørt. Det var din tur, ikke? Jo. Yes. Og så skal du lave et cold save igen. Det gør jeg gerne. 11. Hvor er det lavt? Det er meget lavt. Det er lige på. Det er heldigt. Det var meget heldigt. Høj kon. Så du begynder at mærke, at din muskler løsner sig op igen. Ja, det er en rock statue. Det er ikke det, vi har allermest lyst til at slæve rundt på. Det har vi mindst mulighed for at bære på. Ja, så en af andre for dem. Ja. Så er det Nimue, og du hører Rorik's råbe. Ja, jeg springer op og griber min bue. Må du tilbage til byen og... Fuck det her, man. Jeg gider ikke slås. Du er for hver slåskamp. Du må være slut, det er ikke det her mere. Nej, nej, nej. Jeg tager det som en kvinde og kaster Hunters Mark på den der. Yes. Og så skyder jeg på den med min longbow. 22 for at ramme. Det rammer. Så 7 piercing og et Hunters Mark på det 6. Det er 2, så 9 i alt. Yes. Er der mere? Jeg er det der til hovedet? Er det til hovedet? Jeg kan også godt... Ja, jeg kan skamme den. Jeg skriger lidt af den. Så Dreadful Strike oveni. Yes. Yes. Så 13. Ja. Cool. Yes. Var det en anden en, eller hvad? Ja, det var en anden en, hun angreb. Ah. Ja. Masakin. Yes. Masakin kan se Rurik's kamp og løber hen imod. Og løber som agtig i på alle fire. Og hopper mellem træerne. Nice. Okay. Og så hopper han hen over på den her og tager sin rullestær for at prøve at smække til den. Ja, den som Nimue også angreb. Ja. Yes, præcis. Det rammer ikke. Shit. Nej. Okay. Nej. Det var uheldigt. Ja, må jeg sige. Og så tager han og laver en, hvad hedder det? Vil du bonus action angreb? Ja. Ja. Unarmed. Ja. Top. 8. Det bliver en bedre. Det rammer heller ikke. Altså, jeg vil sige, det er ikke fordi, de er svære at ramme, men du... Altså, det er de jo tydeligvis. Ja. Jeg tror, de dodger helt vildt meget. Så Masakin er også lige stået op, ikke? Har I set, ja, har I set sådan en morgentræt kat der? Ja, det tager en time før. Ja. Men Masakin bliver lidt forævet, ikke? Og løber på alle fire mellem træerne, og den ene skulder rammer i det ene af træerne, så han kommer i lidt skæv hen mod den. Ja, det er så efter, den rammer ikke. Ja, that's why. Men det er en fugl. Han må være tændt på det, tænker jeg. Ja, men tænker, han har ikke en god track record med fugle. Hvad har han lige? Nej. Den her fod er faktisk lidt stor i forhold til den her. Præcis. Men det er det, man så kan ikke mere. Nå, så er det Flint. Ja, jamen det er jo, der er en masse påfugle her, eller påfugle fugle. Han vil gerne, jamen det er noget, du skal gøre det der. Tag skridt til siden, prøv at curse. Der er to, der er blevet angrebet. De er begge to i cover for mig, ikke?
Den ene er bag Roax, og den anden er bag Masakine. Ikke? Så de er sådan rimelige, og de er ret små, ikke? Så den der nemmest ved at ramme, hvad den der, ikke? Jamen, den har ikke taget skade med. Nej, den har ikke taget skade. Nej, så jeg skyder efter inget... Eller så skal du gå, hvis du går herover, ikke? Så kan du ramme den der, ikke? Ja, men jeg tror bare, jeg accepterer de to til AC. Ja. Og ser de lige dårlige ud, eller hvor går vi hen? Den, som Warwick har slået på, ser lidt dårligere uden den anden. Okay, cool. Så vil jeg gerne køse den, almindelig heks den. Ja. Og så skyde på den med mine skarpe toner. Yes. Det er så for helvede, mand. 9 for at ramme rammer ikke. Den 12. eller et eller andet den stil er mess med skarpe toner. Ja, kæft, ja, og det er ellers med, efter jeg har fået plus 2 til at ramme. Den er rent 2'er, den her. Nå, så vil jeg gerne ellers 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blive baglæns væk fra dem om bag 3. Okay. Yes. Er du færdig med at gå forrest og få noget skade, fordi det var fedt engang? Ja. Ja. Så er det deres tur. det er kort smag, ja. Slut med det. Vi starter med den, der står stadigvæk i sin lille fælde. Prøver at bide ud efter Rorix. Rammer. Ja. Yeah. Nå, halen kommer. Yes. Forsøger at slå den væk. Jeg prøver lige at se ham. Om det kan gøre en forskel. Jeg får AC 21. Ja, så du får lige giver den lige ind på siden af hovedet. Gang. Nice. Så den ikke kan ramme dig. Kan den hale ikke give skade? Nej, jeg tror, den er kraftfuld nok. Okay. Ja, det her, nej. Men det, Louise siger, det er rigtigt. Halen kan godt give skade. Det kan så skal jeg bruge den som et angreb. Ja. Okay. Ja. Så ligesom når jeg angreb med blinkering, det er et våben for mig, så jeg kunne sagtens, jeg kunne grapple to for eksempel, ikke? To personer, og så kunne jeg have halen sådan til at stikke dem væk to, imens jeg sådan stod og holdt dem. Hvis det var. Der er ikke lige rundt med en blinkering. Ja, men nu løber jeg rundt med blinkering i stedet for, så kommer halen sådan bagved og er defensiv. Men der er to andre, der prøver at hakke ud efter Rorik, men de rammer ikke. Den sidste hakker min, så... Min AC er ikke 21. Nej, det er lige meget. Det rammer ikke alligevel. Du har ikke, du angreb ikke reckless lige jo. Well, nej. Den sidste hakker ud efter Masakine. Hvad var det, din AC var nu? Det kan jeg ikke sige. Nej, 16. Så rammer den. 5 piercing, og skal du lave et con save? Yes. Du klarer den, så det, der sker ikke noget. Det var deres tur. Rorix. Rorix, han bider hårdt ud efter den, den foran, der ser rimelig sådan medtaget ud. Med Hungry Jaws. Jeg bider igen efter struben, som allerede har sådan strejfet med blinkeringen før. Så de kommer her. De rammer ikke. Nej. For en naturlig etter. Det rammer ikke. Oh, my rolls are horrible, man. Det er virkelig skidt. Jeg tror, det er ladies' turns. Jamen, de gode... så prøver jeg... Blinkering. Hak. 12, og rammer det. Det rammer. Oj, det var heldigt. Det er også virkelig lavt. Det er det, jeg mener. De er ikke særlig svære at ramme. Vi ruller bare virkelig dårligt. Det er nok meget godt, at det ikke er Miranda, I kæmper imod nu. Ja, for katten. Ja. Så døde. Den får en 10. Slashing damage. Du får kappet hovedet af den. Og den hopper ud af fælden og begynder at løbe væk. Udløst. Nice. Yes. Det er alt for mig. Jeg bliver stående, hvor jeg er. Cool. Nimue. Ja. Jamen, Masakine er i gang med den der, så man ikke, jeg skulle... Nej, jeg har Hunter's Mark på den der stadigvæk. Jeg skyder på den, jeg har Hunter's Mark på, fordi det er det eneste. Nej, den har så lidt cover nu derfra, hvor du står, fordi Masakine står i forvejen. Står i vejen. Nå, så... jamen, så kan jeg da lige flytte mig en lille smule. Skal nok herover for at... Ja, derovre. Ja. Ej, jeg er ikke inden for rækkevidde, jo. Ej, nej, det kommer du da overhovedet heller ikke. Ej, jeg skyder på den, der Hunter's Mark på. Ja. Ja. Let's go. 23 for ramme. Det rammer. Ja, og det vil sige, så kommer der lige noget Hunter's Mark ovenpå, og jeg væser også af den, så der kommer Dreadful Strike. Så 12 skade. Satanede.
Det er sørme godt, I har en dame med, hva'? Den står stadig, men det ene ben er blevet skudt af, og sådan noget, den står lidt og hinker, men den står stadig. Altså, jeg tror ikke, at Boone, det er en kønsdiskriminerer, så hvis der havde været en mandlig ranger, så havde det også. Ja, men jeg ser bare, at mine slag er bare bedre end jeres. Det er det den grad. Ja, det er helt klart. Men er det ikke, fordi jeg er bedre, det er fordi mine terninger er bedre. Ah, okay. Nej, fair. Så er det Masakin, der står en stærk blødende dragekalkun foran dig. Ja. Masakin er lidt irriteret på, at han ikke rammer sidste gang, så han faktisk hopper op i luften med sin krudderstaf for at prøve lige at bare stab ned i den, punkterer den lige frem. Ja. Go get him, baby. Værsgo. Kom, nu skal bare ramme, mand. The suspense. Yeah. It's killing me. Hvorfor fanden er min kronestav ikke? Det ved jeg ikke. Det er ikke første gang. Nej. Du har jeg fandt nummer. Okay. Sådan. Nice. Det rammer. Så du hopper op. Og hugger din kronestav igennem den. Ned i jorden. Der sidder nu en kalkun fast på din quarterstaff. Awesome. Og han bruger Fury of Blows. Imens quarterstaffen er fast i jorden, så svinger han rundt med den med begge ben over efter den næste. Ja. Bruger du Fury of Blows? Ja. Oh no. Oh no. Oh, point to Bastion. Det beklager jeg. Det kan jeg ikke. På den her op, ikke? Ja, den der. Ja, det rammer ikke. Okay. Så han svinger op forbi, og så prøver han at lande på jorden, og så tager et albu i hovedet på den. Som sidste slag. Ja. Nice. Det rammer til gengæld. 25. There you go. Nice. Jeg går hvor står du? Du står under den her. Jeg flytter den. Fjerner den sådan der. Præcis. Og så tager han lige sådan en port, og så knupper op igen. Nice. Flynn? Den der er ramt igen, lige skridt frem, hekser den, og skyder den. Den der? Nej, den der. Ja. Nice! En tyve for ramme. Godt, det kan godt. Yes. Tager den husket. Nice. Ja. Det var det, ikke? Jo. Så lad os tur. Der er først den, der står foran Masakin. Den hugger ud efter ham. Men rammer ikke. Så er der den over ved Rorks. Den rammer til gengæld. Ja, hvor? Jeg har brugt halen. Nej, du har fået din reaction. Du må få din reaction tilbage siden. Ja, hanen kommer igen. Må vi se, om det gør en forskel. Jeg er for AC 23. Det gør en forskel. Det var deres tur. Rocks. Jeg angriber den, som jeg så Flynn sende nærmest usynlige sådan, ripples through the air. Hen mod. Hans skarpe toner hen imod, og så angriber jeg den samme. Ja. Og den her gang, så angriber jeg... Jeg angriber recklessly med Blinkerang. Yes. Tænk, jeg synes, du tror, det er kylling fra mor, jeg har. Nice. Det rammer. Den tager ordskade. Yes. Det er mig. Det var det. Ja. Nimue? Ja, jeg har et Hunter's Mark også nu, som jeg så flytter hen på den der. Mhm. Som allerede ser lidt splattet ud. Den ser meget, meget splattet ud, faktisk. Ja, men skal vi ikke gøre det af med den, så? Faktisk for at ramme. Ja, det rammer. T-piercing. Du gør det af med den. Det er fint. Den er død. Den er meget død. Jeg lægger bare bløder ud af næsen og ørerne. Og du ramte helt præcis i øjet også. Ja, ja. Helt den lige igennem den, hvorefter den vender rundt og går tilbage på den skidtede liv. Åh ja. Yes. Harry Poppins pil. Undsindet. Ja. Så kan den lære det. Det går skide bare ind i døden. Der var en anden, der ramte Rorix en gang. Ja, fordi jeg satte en fælde op.
Ja. Masakin? Det er sgu nok derfor, ja. Så er det mad. Ja, det er sådan, vi har morgenmad. Masakin, hvad siger du? I får hvad? Hvad? Det er din tur. Slå på noget. Der er stadig en tilbage herovre. Nå, der er en tilbage. Jeg spurgte sidst, det var også undskyld. Hvad skal jeg? Ja, ja. Jeg var lige i gang med at spise. Du var... I sådan døde... Altså, Kim var fuld i gang med en af travkalkulerne. Så får jeg lige øjet op fra en mere, altså. Løber Masa Kim over derovre og tager sin quarterstaff og prøver at svinge i hovedet på den. Yes. Er du tilbage? Yes. Cool. Og tager en bonus action. Meget 5 skade. Ja. Bruger du ikke 2 hænder med den? Du bruger ikke altid 2 hænder. Siger du? Bruger du ikke altid 2 hænder, når du... Ja, du bruger 2 hænder, når du slår, ikke? Jo, 2 hænder. Så er det vel 10. That's right. Nej, ja. Det gør forskel, det synes jeg selv. Det gør det. Ja. Stor forskel. Men det påvirker det min bonus action? Nej, det kan du stadigvæk. Du kan godt altså, slå med 2 hænder, og så... Du kan også sparke til den, jo, altså. Ja, det kan Nick det. Nick skaller og albuer. Ja, præcis. Nick skaller, det vil se lidt mærkeligt ud lige i det her tilfælde. Eftersom den er på størrelse med kalkunen, men... ja. Men hvad hvis man bruger sin claws? Hvad for noget? Hvis man bruger sin claws i bonus action, kan man ikke? Nej, det ved jeg ikke. Det, altså, tabaxi claws, det er bare et... hvad er det, en action, eller hvad? Jeg kan ikke huske det. Nej, jeg tror, der står faktisk bare, at du kan bruge dem i stedet for dine unarmed strikes. Så hver gang du har mulighed for at lave unarmed strikes, så kan du faktisk substitute dem med det. Jamen, så kan du det. Så tager han i hvert fald og klarer den. Ja. Er det ikke for sådan at overrule eller noget som helst? Det overruler ikke noget som helst. Jeg kan ikke holde styr på, hvad alle racer og klasses kan, så det går fuldt ud fra, at I kan. Ja. Okay. Så jeg kan godt forstå. Men jeg var lidt usikker selv. Ja. Men 20 for ramme med sin klarer. Så 5 damage med. Sådan. Men ja, selvfølgelig, hvis der står, at det kan gøre det ud for et unarmed attack, så det gør. Der er lige ikke så meget diskussion der. Jeg kiggede nemlig også på det, for hvis jeg skulle lave, for eksempel, bare for sjov, så kiggede jeg også på de muligheder, man har med lizard folks. Mm. Og det her, deres bite attack kan du også godt bruge som monk til. Altså som noget af monks unarmed strikes. Ikke? Så vil jeg bruge. Der står her under på D&D Beyond, your claws are natural weapons that you can use for unarmed strikes. Ja, perfekt. Så er der ikke noget der. Nej. Super. Godt, det var der, ikke? Yes. Så er det flere. Yes, jamen, det bliver samme nummer som igen. Det bliver Hexplay, hvis ikke allerede det er der. Ja, du flytter den derovre, Hexplay. Yes, og så, så får den lige nogen. Ja, det der. Boom, der rammer. 20. Boom, så får den lige 8 skade. Nice. Så går jeg i retning af de andre igen. Ja. Den står stadig, men ikke så meget længere. Så den får lige et... Den hugger lige ud efter Masakin. Sin svanesang. Eller hvad man siger. Det rammer! Du tager 2 piercing og skal lave et cold save. Yes. Oh no. Du begynder at blive stiv i kroppen. Oh nej! Oh nej! Oh. Føler bare det der kød ud af munden. Ja. Det var ikke tydeligvis. Så er det Rocks? Ja, jeg når en gang for tur. Hva? Skulle du også have tur, Finn? Nå, undskyld. Nej, du har da lige haft tur. Nej, det er fordi, jeg ligger dårligt i forhold til den, for jeg kan ikke sprinte. Ja, skim med det. Hovedet bliver hugget af nu. Blinker af. Det gør det. 10 skade. Den... I er ude, som sådan ude i initiativet, lige bortset fra, at altså, mindre nogen Nimue eller Rox vil gøre noget inden, så skal Masakin lige lave con save mere. Okay. Nej, jeg aner ikke, hvad der sker med Masakin, så jeg tror ikke, jeg kan ikke gøre noget som sådan. Jeg ved jo ikke. Jamen, det kan man se, det. At der sker noget med ham, for det skal man jo. Det er lige på. Det er det, der er DC'en. Åh, satan, mand. Det er sådan nogen, man ikke skal fail flere i træk. Du løsner op igen, og det er egentlig fint nok. Det er bare lidt krampe. Vi har begge to lige hold lidt danset, danset på grænsen. Så det er så af for alvor ude af initiative. Hvad var de her ting? Er I okay? Morgenmad, mand! Ej, hvor vildt!
Nå ja, det er morgenmad. Det er morgenmad. Bare til, men ved jeg, hvad det er for nogen? Jeg tror, de havde gift i sig. Skal du rulle et... Et nature eller arcana? Mens... Må jeg prøve at... Nej, jeg har aldrig set dem før. Det er godt nok nogle mærkelige nogen, de her. Ja, det er de. Må jeg ikke prøve sådan at kigge ind i gabet, eller deres næb, eller et eller andet, for en eller anden sådan poison gland, eller et eller andet, hvor det her kom fra? Altså, Rorax aner ikke, hvad det er, men han kunne klart mærke, at der var noget underligt, der skete ved ham. Første gang, han failede det her koncept, formentlig, ikke? Ja. Ja, så jeg vil kigge efter, om de har en eller anden poison gland, eller om der er et eller andet, han kan harveste, som han har gjort ved mange andre dyr, sådan tage det fra dem. Altså, umiddelbart er der ikke... altså, prøv at lave et... hvad er det så? Ja, survival eller et nature, ikke? For survival i der. 8! Umiddelbart ligner det bare en af min... Altså, den helt selve hovedet, og det ligner en kyllings. Men lidt længere, sådan en mærkeligt slangeagtig tunge. Men ellers... Du ser ikke lige noget, der... Du ser ikke nogen... du ser ikke nogen fangs eller noget. Måske spørger Rodax, tror du, den er giftig, men sådan holder det der kød i hånden? Rodax, han tager noget kød, så prøver han at spise det selv. Okay, hvad smager det? Kender har... Smager det kød? Har flinten kørt om det væsen? Rul et... Ja, Kana, history, hvad du lige tænker, har lyst til. Ja, jeg har både Arcana og History, men jeg kan godt forestille mig, at det er det her, det så tager en Arcana, fordi det er vi lidt over i den skole. Ja. Nej, der er du ikke. Og så kan I slikke på den. Altså umiddelbart, selve, altså i det, I også har skåret ind, selve kødet og sådan noget, ser faktisk ligner kyllingekød. Skal vi ikke sørge for, at vi får kødet med os, så vi har til... Vi skal nok være på vejen et stykke tid. Mm-hmm. Jo. Det synes jeg er en rigtig god idé. Martin, er der kløer eller næb eller noget, som helst bruges i pilesammenhæng? Ja, det er godt. Det kunne faktisk være sejt med sådan en næb-pil. Ja. Sådan lige... Altså muligvis. Altså, det er sådan en hønsenæb, så en lille smule kråde. Altså, du tænker, jeg tror ikke, du vil tænke umiddelbart, at det vil være en ideel pilespids. Og kløerne det samme har sådan, er lidt afbøjet, ikke? De er skarpe og alt sådan noget. Men lige præcis pile er måske, så skal det være en eller anden speciel slags pil, ikke? Men altså, flinting, jeg tager med alligevel, fordi at... Vores system er blevet næb om til ting. Ja. Det er lidt et tema i øjeblikket. Ja, men vi helt sikkert godt kunne bruge det til noget, men... Ja. Ja. Jeg vil gerne have nogle klør med, så. Ja, du kan nok... Men det kan I godt lave et harvesting survival hver især. Jeg tænker, jeg får Rorax til at gøre det. Okay, du får Rorax til at gøre det. Rorax, kan du ikke pille dine næb af? Du ved, det kan være, at vi kan lave et eller andet sejt, ligesom med Blinkerang. Jo, det kan jeg godt prøve. Nimo, jeg går ikke... Det eneste, jeg er god til, det er at skyde med min brugpil. Alt andet, det fejler jeg. Men Nimo går i gang med at prøve at hakke kløerne af. Hun er, altså, de er sådan lidt underlige-agtige. Skrøbelige og stykker. Ja, og du får lidt skåret i dem. Altså, men du får to klør. Men så kan I stå og spise. Til gengæld så får Rorax han for at høste alle fire næb. Smukt. Jeg giver dem til Flynn. Værsgo, Flynn. Mange tak. Rigtig, rigtig, rigtig flot. Det skal nok kunne lave om til den spændende. Men så kan du ud af en måltid i hvert fald. Nu spiser jeg den. Ja. Du spiser dem råt. Ja, faktisk. Ja, det er fint. Ja. Det er Rorax, jeg kunne også godt finde på det, men han sådan er halvvejs igennem sådan ved, en tiendedel af en af dem, og så kigger han sådan lidt over mod Flynn og Nimue. Kød stadig falder ned for sådan halsen af ham. Lidt blod også. Vil I smage? Jeg vil helst have det kokkereret. Nej, jeg vil gerne meget gerne smage. Jeg vil helst have det kokkereret. Men jeg tænker, lad os tage, hvad vi kan få med, fordi at når vi kan lave bål, det synes jeg ikke, vi kan lige nu, når Flemming fest er lige derovre. Men når vi kan lave bål, så kan vi jo stege det, eller gøre noget med det. Mm. Så når jeg bare med rationer nu. Altså, jeg antager, det her, det var fuldstændig op til dig, Martin, men altså sådan, at Rorax, han ikke er så squeamish, så han kan nok godt finde på at spise det råt, men hvis han ved, at det virker som noget, der er livsfarligt for ham, du ved sådan. Som sagt, ligner det helt almindeligt kød.
Ja, så, altså jeg tror også, at Masakina er allerede i gang, ikke? Jo, men det er mere, du ved, hvis det bare var sådan, det at spise rå ting i det her univers, det ville være for sådan cheat code-agtigt i survival mode, med at man også skal konkurrere. Nej, jeg tænker, altså både dig og Masakine går ud fra, at I har fordøjelsessystemet til at spise ting råt, eller spise kød råt. Ja. Jeg har en stjerneelv altså ikke. Det tænker jeg ikke, en stjerneelv har, og formentlig heller ikke en satyr. Nej, altså men sushimi og sådan noget tager. Ja, selvfølgelig. Ikke, altså. Jeg tror også, altså igen, på døjelse. Altså, fancy, smancy kød, kan man godt spise chicken, på det. Chicken sushi. Det man smager på, ikke? Ja, sådan en kylling, sådan en rå kylling, lige rundet rundt med ris der, og tak. Ja. Så nu er Masakine og Rorix har fået fantasy, hvad det hedder, salmonella. Magisk salmonella. Magisk, altså blind smager også på det. Det kommer glitter ud. Ja. Ej, det er faktisk når man spiser en gang petrifying beast, så får man en ordentlig gang hård mave i hvert fald. Ja, det gør man. Det er bare skider grus. Der sker ikke noget ved at spise det, for jer to i hvert fald. Så jeg spiser bare sådan. I har også hænderne til det, ikke? Det er altså sådan noget råt kyllingekød, er ikke just mørt, vel? Så jeg tror ikke. Nå, ikke andre, der løser det, men altså, jeg kan angribe med mine tænder. I har skarpe tænder, så jeg tænker, at jeres kroppe er lavet til at flå kød fra hinanden. Så det er det. Ja. Men skal vi se at komme væk herfra, fordi vi er inden for høreafstand af kortet derovre. Ja, ja. Hvis vi kunne høre dem i går aftes, så kunne de formentlig muligvis også høre os. Ja, det er en god idé. Der. Lad os pakke sammen hurtigt og tage vores ting. Jeg tager fælden der, klik. Klapper den sammen igen. Er der nogen af jer, der er såret og skal heales først? Tager rebet og... nej, en lille smule, men det er ikke så vigtigt for mig. Masakine, er du okay? Jo, måske lille pep talk. Måske ikke være spørgsmål. Altså, vi skal lige lægge en 20 minutter mere, ikke? Ja. Det er rigtigt. Tror jeg sig. Ja, for at få en long rest, ikke? Så skal lige... Okay. Så lad os vende tilbage og spise morgenmad og lægge 20 minutter mere ind til folk der oppe. Ja. Altså, Kane tager hænderne fulde af det her kød og... lille ben i munden. Men det kan I, altså det er der ikke nogen problemer i. I sætter jer ned, spiser lidt, og spiser morgen, så jer, der ikke kan spise råt kød, kan spise en ration, hvis det er. Ja. Ikke tage nil til noget af det? I godt prøve at tage nil, hvis I vil det. Det synes jeg er en dårlig plan. Kødet? Okay, jeg vil gerne sidde med min lommekniv, og så skærer små stykker kyllingekød, og så fodrer noget af det til Blaze, og så ellers bare sådan stik det på Blaze, og så lad den sådan stege. Lad det smage. Hvad det hedder, sådan fondue-agtigt. Ja, lige præcis, sådan et stykke af gang. Så. Lille kyllingetær. Flynn, må jeg også prøve? Tror du, han må jeg det? Ja, selvfølgelig. Jeg fodrer også. Men vi er nok nødt til at gøre det resten af dagen, hvis vi skal blive mere. Ja. en anden lille bille. Det er ikke det måltid tager 4 timer, ligesom det gør med fondue. Ja, det er virkelig sådan en rigtig dårlig fondue, hvor det bare tager, sidder med det der ene stykke kød i 20 minutter. Og så er det stadigvæk faktisk lidt råt i midten. Ja. Øv. Ja, men det tror jeg også. Og sådan, altså Blæs skal sidde på skulderen, så jeg skærer mod i små stykker, og så sådan, mens vi går, så vil han bare, du ved, giv lidt til Blaze, giv lidt til, altså sådan, servere til folk. Ja, cool. Det er orden. Men I får jeres long rest i hvert fald. Tak. Men Masakine har cooking utilities også, hvis det skal bruges noget. Traveling bag. Ja, en traveling bag, det var meget smart. Ja, der er bare lov. Hvad fanden har man egentlig i sin backpack, det er det store spørgsmål. Jeg har en Explorer's Pack. Den klassiske. Der er mange rationer og torches. Meskit, det må være kokkehælderings ting, ikke? Jo, nærmest. Så det er med i en Explorer's Pack. Men der har du har sådan, this tin box contains a cup and simple cutlery. Så ja, det er til at spise med, det er ikke til at kokke. Ja, det er, men meskit, det må være... Du skal have cooking utensils for. Nej, det er det ikke. Meskit, det er service. Nå, okay.
Nej, hey, der står one side of the box. Yeah. The box can be clamped together and one side can be used as a cooking pan and the other as a plate or shallow bowl. Så so du kan lave sådan noget rudimentært med. Det er sådan en rigtig really camping, camping par. Ja. Yeah. Yeah. Meget vel. Mm-hmm. Så det kan du sagtens, åbenbart. Ej, hvor sjovt, at der er så avanceret camping-ting i sådan en middelalder eventyr og sådan. Så er sådan en lille multifunktionel tramp, jeg sætter med her. Har en lille primus. Tusind ballbærings. Ja, ballbærings. Fuldstændig, altså det eneste grund til ballbærings på en måde kan lade sig gøre, det er fordi, der er en eller anden wizard, der bare kaster fabricate. Altså, den eneste måde, det kan lade sig gøre. Hvordan sidder man bare og laver sådan en shake? Det er jo muligt. Det er fysisk umuligt at lave ballbærings i hånden nærmest, ikke? Altså, det er jo det, altså... Du skal have maskineri for at gøre det. Så der er en eller anden, wizard, der bare beslutter for at lave uendelige mængder, ligesom da de lavede de der maskiner til at lave pens, ikke? Til at lave kuglepinde. Ja. En eller anden, der bare lavede en milliard ball bearings. Fandt rundt i hele verden. Ja. Eller en forge cleric. Ja, en forge cleric, der bare. Ball bearings. I bestow upon you my divine gift. Ball bearing. Folk, der vælter rundt inde i templet. Ja. Der har vi den endnu bedre. Han gør det, og så er det bare, terning. Det er bare det 20'er. Metal det 20'er. Great. Yes. Men hvad så? Hvad er planen? Ja, så vi skal krydse floden, vi skal rundt om fortet. Så I går lidt længere væk fra... Ja, skal vi krydse floden? Det var ikke, altså, det behøver vi ikke nødvendigvis. Vi kan bare følge, vi kan følge floden her resten af vejen. Ja, ligegyldigt lige om det er på den her side. Eller den. Ja, men har vi generelt en destination? Har vi en plan? Eller er vi bare ja, vi har. Orkerne blev lige pludselig meget vigtigt siden, at Mantha ville slå os ihjel. Men hvis vi tager det tror vi, hun vil. From the ashes to the flames. Yep. Very much. From the frying pan. Yeah, lige I'm not sure we're ready, men this is what we do. Hvorfor ikke? Men vi tager den vel via minebyen. Fordi jeg tænker, det er der, at der... Ja, der er en mineby. Er der ikke? Det er der. Ja, altså, I ved, at der er en mere by. Ja. Det har vi snakket om før, og den er også på Masakines kort, Silverhome. Ja. Jeg tænker, hvis vi skal krydse nogle bjerge, og bagefter krydse en ørken, så skal vi være lidt bedre udrustet måske. Og det tror jeg måske, vi kunne blive i minebyen. I don't know, men bedre end hvis vi ikke gør det i hvert fald. Hvordan ser det ud? Jamen det er det meget, vi skal jo så... Flint, hvordan ser det ud med penge? Fælles penge? Det ved jeg ikke. Alt, ja. Overleve. Ja, vi har mange penge. Ikke fint? Vi har masser af penge. Just nice to know. Okay. Vi er flint, som om man ikke har lyst til at snakke om hvorfor vi stadig har vores penge. Vi har masser af penge. Ej, ja, vi kommer så til at smide nogle af dem ud af vinduet, det var vi, de spillede på os. Jeg sørgede for, at jeg spillede så mange penge, fordi at I jo ville tale. Finde vi egentlig gerne, inden vi forlader skoven, men gerne prøve at sende en besked med en fugl, men vi kan bare tage den senere. Ja. Nu skal vi lige sove det sidste. Så Flynn han sidder lidt og snakker til en fugl, mens de andre lige får det sidste. I har ikke lige sovet det sidste? Jo. Altså, I har fået en long rest nu, ikke? Nu handler det simpelthen bare om at være i vejret. Stik vest til Silverhome. Ja. Jamen, get going! Skal vi rulle lige noget hit dialen? Yes. Så I begynder bare at gå mod vest, ikke? Ja. Altså, I ved også ud fra Masakines kort, som I kigger på hele tiden, at... Man skal holde det på hånden. At Silverhome... Silverhome, hvad det hedder, ligger ud til floden også. Så hvis I følger, om ikke andet nogenlunde følger floden, så kommer I til, vi kommer til Silverhome, ikke? Jeg får det som handout. Det vil være oplagt at gøre det så, ja. Det irriterer mig, jeg har et projekt liggende tilbage i Port Balduran, som jeg aldrig får gjort færdig så. Har du det? Ja, fordi jeg lavede gang med et projekt sammen med Olivers assistent, ja. Men jeg skulle lave en
virkelig sej pil, det var det, at... jeg tror ikke, han skal høre, du kalder ham. Nej, hans assistent? Nej, fordi han er jo... Han er mega, mega dygtig og meget, meget klog. Men han arbejder sammen med Oliver. Men han er ligesom i gang med noget, som jeg ikke får gjort færdigt. Medmindre vi vender tilbage engang. Nå, vi vender jo tilbage og gør måske det, så jeg ikke tror. Jeg tror måske bare, at vi skal have nogle venner. Hvis der er en anden by, så er det måske en rigtig god idé, at vi får venner der. Ja, til så at gå tilbage. Lad os så på, at der ikke er en crime boss der, som vi bliver sure på. Ja, og hvis der er, så bliver vi rigtig gode venner med den her anden crime boss. Ja. Kigger på Flynn. Kigger på Flynn. Hvis der er, gentag efter mig, hvis der er nogen, der gerne vil slå knæskaller i stykker, fordi folk ikke vil betale beskyttelsespenge, så vil vi gerne hjælpe med det, fordi ellers så får vi flere fjender. Kan vi ikke bare blande os udenom? Kan vi ikke lade være med at knække knæskaller? Ja, vi helst ikke. Det kan vi også godt. Okay, sagt på en anden måde, jeg synes, det ville være en rigtig god idé, hvis vi forsøgte så vi kan godt blande os udenom. Vi kan godt blande os udenom. Skal vi ikke bare lade være med at sige det højt, ligesom vi gjorde i Port Baldwin? Fordi i Port Baldwin, der gik vi jo direkte op til hendes ansigt og sagde, at vi er et større dyr end dig. Og så det var ligesom der, det hele startede. Ja, hvorfor gjorde vi egentlig det? Det var fjollet. Det var virkelig fjollet. Jeg kan slet ikke huske, hvem der gjorde det. Det var en eller anden med en stor mund og pelset røv. Ja, det var noget... Var det Master Keen? Hvad er det for noget? Han var sammen med mig. Mm-hmm. Det kunne Master Keen ikke drømme om. Ja. Det forbliver i fortiden. Ja. Det er vand under broen. Det er vand under broen. Ja. Master Keen synes, det er fascinerende, at Rurax, vi skal lære Rurax mange kulturelle ting og sådan noget. Men nu lærer han også noget meget vigtigt der. Mm-hmm. Du har ret. Han er faktisk ret klog. Rurax er klog. Han går meget op i at ikke dø. Så sådan. Ja. Han har altid i civiliseret samfund på ikke at dø. Så han er en god ven at have. Han har ret mange kompetencer for ikke at dø. Ja. Nå, hvad vandrer vi så ind på dag, eller hvad? Er der nogen sådan... Det er vel bare vandring, er det? Ja. Og der er et godt stykke vej, så ja. Og så langs floren, ikke? Ja. Og det vil nok tage til... tage et par dage, ikke? Vi vurderer. Ja, okay. Men hvis jeg kigger på kortet, så er det nok bedst at gå over floden jo. Og være på nordsiden, ikke også? Til at gå over til Superhome. Ja, altså, men hvis vi følger floden, så kan vi det være, at vi finder et sted, som bare er et almindeligt vadested, hvor vi kan komme over. Ja, men altså, Silverhome er på sydsiden af floden. Så kigger vi bare her. Så det vil ikke give nogen mening at gå over for at gå til Silverhome. På det her kort, som jeg har, der er det også vest for floden der. Altså floden går hele vejen over, jo. Ja. Hvad for noget? Fort Lane. Jeg har ikke kortet. Nå, ja, du har delt på Roll20. Ja, det kommer jeg også lige i tanke om. Sorry. Fordi... Port Baldwin er der, hvor vi har været. Vi er tæt på Fort Lane, ikke også? Ja. Og så nordpå er den der Glittering Forest. Ja, men og så ser du Silverhome over til venstre, ikke? Du kan se floden, den løber mod vest, og så går floden mod nord. Men der er lige nogle bifloder, vi skal over. Ja, der er nogle bifloder. Men det klarer vi vel. Ja, okay. Andre. De vil være nemmere at komme over end selve Silver River i hvert fald. Ja, præcis. Nå, okay, på den måde. Lad os gøre det, så. Ja. Ja, det gør vi. Yes. We're going on an adventure. Ja, lad os gøre det. Så vi tager vel bare afsted mod det, ikke? Ja, så I begynder simpelthen bare at gå. Men I er godt klar over, hvis vi skal tage orkerne nu, altså er det noget med at krydse nogle bjerge og krydse en ørken? Mm. Altså, kan I tænke, hvad andet vel har vi? Ja, vi kan også godt tage mod dit, du skulle mod et kloster, Masakine, men jeg ved ikke, hvad der er vigtigst, fordi hvis vi skal Masakine skal ikke der endnu. Masakine ikke klar. Så synes jeg, vi skal tage mod din datter, for vi har ikke rigtig så meget andet, vi kan gøre. Det synes man så kender vigtigst. Tak. Og der skal nok komme også, der skal nok komme et eller andet på vejen. Det er en lang tur. Muligheder til et eller andet. Oplysninger. Det ved vi ikke.
Vi får se. Vi tager alt, som der kommer. Ligesom vi har taget alt det andet. Præcis. Ja. Ja, og er afsted med os. Så I begynder at gå derudad. Det var så slut på afsnit 29. Like, del og abonner på kanalen. Og så ses vi igen, når turen går til en kogemage.